Sonet nummer 15. Sonet nummer 18. Nummer 152. Jeg elsker dig. Det var ulækkert. Jeg er din slave. Som skuespilleren, der går i stå på scenen, lammet af sin egen skræk. Eller et dyr, fyldt af en kraft så rå, at selve rovdyrhjertet trænges væk. Akkorder, der beruser, når de høres. Misunder jeg hver taste gennem stykket, som er din bløde hånd. Som er din bløde hånd, bliver sat på glæd. Majløvet skælver under blæstens slag. Du er for kostelig at eje. Du kender nok dit værd. Vi står ved skællet. I søvn og drømme er du deres gæst. De skuer klart på mørkets lyse bane. Aha, sit roser! Blusse hvidt og rødt. Men hendes kinder ingen roser gemmer. Og du vil skygge i en strålekrans. Oplyser skyggen, så den klart kan skinne.